Altså, det er jo lidt den her, som mange vil sige med at gøre verden til et bedre sted eller andet sted. Ikke? Altså, jeg mener, vi har et værktøj her, som kan åbne verden og få folk til at mødes på tværs af deres religioner og arbejdspladser og forskelligheder. Ikke? Altså, det en ting, som jeg føler, der altid kan bringe folk sammen, det er noget som sport, hvor folk de kan mødes til en fodboldkamp. Ikke? Altså, det er både direktøren og det grøntsagshandleren, der ser fodbold, ikke? Og spiller det for en sags skyld også, men de har måske en tendens til, som det ser ud nu, at dyrke det meget sammen med folk i deres egen klasser, kan man sige. Ikke? Hvor at med os, der giver man ligesom muligheden for, at folk de kan komme ud og bryde isen af nogle folk, de normalt ikke vil have mødt, og så tage ud og have en sjov dag og udbrede deres netværk og finde ud af, at det kan godt være, at de her mennesker, som de måske har haft nogle fordomme overfor, ikke er, som de ligesom havde regnet med, og de kan faktisk godt tage til noget og have noget med dem efter end spille fodbold, ikke? Og så er der så den anden del i det, som også ligger meget i den her med, jeg har selv spillet basketball i mange år. Hvor at da jeg stoppede med det, der var det ligesom også lidt problemet i det, at jeg ikke havde tid til at... altså jeg begyndte i restaurationsbranchen, og der er der bare ikke tid til at komme til 2 ugentlige træninger og have en fast kamp i weekenderne. Og der kan man så sige, at med vores... platform, der er også mulighederne for, at man kan træne, når det passer en, i stedet for at skulle være fast medlem af en fodboldklub. Samtidig med, at det giver mulighed for at møde nye mennesker hver gang, i forhold til at være fast inventar i en fodboldklub, hvilket selvfølgelig også har sin fordele. Og man kan jo så efter, at man har været ude at spille med nogen på Splinks, der kan man jo så også altså mødes med dem bagefter. Ikke? Det skaber lidt et større netværk igennem nogle fælles interesser. Altså, det er jo det, der virkelig driver mig i det her. Altså, at jeg har en mulighed for at skabe noget, der kan skabe noget mangfoldighed, og få nedbrudt nogle fordomme, og et eller andet sted gøre verden mere åben, ikke? Kom væk fra hele den her DF-mentalitet, som der desværre stadigvæk er nogle folk, der går rundt med, ikke? Altså, på samme måde som koncerter og kunst kan bringe folk sammen, så mener jeg også, at det her det er noget, der vil kunne altså virkelig... åben verden på en anden måde.